Okay, hej. Ja, dens handler om kærester, og det har jeg sagt, men nu går jeg bare i gang med at snakke om det, for ellers så kan man bare til at slette videoen, og det gider jeg ikke. Så nu går jeg bare i gang, og jeg snakker lidt hurtigt, for jeg er lidt nervøs, for jeg tror, han ved, at det er ham, jeg snakker om, for det er ham, jeg vil med, og lige en trækværd. Okay, jeg har gået i klasse med ham, og jeg har stirret på ham, og vi har lavet ting sammen, gået med mælk sammen og pjattet sammen og alt det. Og wow, jeg vil have, at han har set den her video, for jeg vil gerne sige, hvad jeg føler over for ham. Men jeg kan bare ikke få mig selv til at sige det til ham, når han ligesom sidder over for mig. Jeg kun siger det, når jeg er alene, og tænker, ja, nu når jeg er YouTuber, så kan jeg lige så godt sige det på video, for så kan han jo se det, og så kan jeg ikke bare sige nej. Men jeg håber, han siger ja til at være kærester. Og ja, han ved godt, at jeg snakker om ham. Vil jeg håbe. Men jeg har bare gerne vide, hvordan er det at have en kæreste? For jeg ved nærmest ingenting, for jeg har aldrig prøvet det før, for jeg tror, det her første gang, jeg har prøvet at være sådan rigtig forelsket og bare vil være sammen med ham hele tiden. Også indtil han blev hentet. Jeg gad ikke væk fra ham. Jeg vil bare blive hos ham hele tiden. Så ja, jeg vil håbe, at han ser den her video, for så kan han nok ved, hvad jeg føler overfor. Så ja. Var det bare det, med at sige? Nej, det var det ikke. Altså, jeg startede at være vild med Martinus. Da jeg så ham på YouTube, der startede jeg med at være helt vild med ham og ikke andre. Men så kom Markus så. Han var der selvfølgelig i forvejen med, ja, var bare først vild med Martinus, men så blev jeg vild med Markus. Men så blev jeg sådan set vild med ham fra skolen. Og nu der ved jeg ikke, hvad jeg vil, men jeg tror, jeg ved det nu, for jeg har snakket rigtig meget om, hvad der er fedt. Så hvis man er i tvivl om noget, så skal man bare tænke rigtig godt over, hvad er man vil, for så tror jeg også, at man får tænket sig rigtig godt om, og jeg tror, jeg ved, hvad det er, jeg vil nu. Og jeg vil være sammen med ham. Og ingen andre, i hvert fald lige nu. Jeg tror bare, det er i lang tid. Jeg vil komme sammen med ham. Og ingen andre. Og derfor det er så ærgerligt, at jeg ikke lige skal være sammen med ham i år igen. Det var så hyggeligt, inden vi fik sommerferie. Det kunne godt lige være skubbet lidt, det er sommerferie. Altså, det er ikke for, at jeg vil gå på den skole eller noget. Men jeg vil bare være sammen med ham. Og det er nærmest den eneste mulighed, jeg har lige nu. Men jeg skal gå på en anden skole, så jeg er sådan lidt, ej, hvorfor kunne han ikke bare komme med? Synes, det er en skole, han vil elske. Han kan være sig selv, og det kan jeg også. Men jeg vil i hvert fald komme til at savne ham rigtig meget. Og jeg ved ikke, om han også savner mig. Det er egentlig ikke mig, der så bestemte. Men jeg er glad for, at jeg fik sagt det, og det ikke blev en dårlig video, for det er der tre videoer, der blev der, og derfor jeg blev nødt til at
lave den her, og den blev god, så jeg slukker lige nu, så den ikke bliver alt for mærkelig.